Hvad så boys? Så er det sgu i dag. Det er torsdag. Det var onsdag i går. Jeg fik redigeret min vlog. Jeg fik godt nok ikke vlogget så meget. Jeg fik vlogget, men jeg kunne ikke redigere i det så meget. På grund af, at min computer den ikke var specielt god til at håndtere Vegas, så det var sådan lidt rip. Men ellers, jeg håber vloggen nemlig god. Der var nogle rimelig sjove clips, synes jeg selv. Jonas han er allerede i gang med sygen der. Han sidder og smider nogle skins væk ind på dobbelt. Det er altid hygge. Så planen her i dag, det er, at vi skal over og se Fremad Amager. Og så er der nogle CS-kampe op på stage i dag, tror jeg. Jeg ved det ikke helt, men jeg tror. Så ja, jeg fik doneret en Mountain Dew af DNL væk, Daniel, her i går. Så vi skal lige ind og skrive... Rigtigt, jeg har fået ny kæreste, drengen. Ej, det er et lorte headset der, jeg mener. Sådan er man. Sagtens skulle komme på donatorlisten igen. Men planen er i dag, indtil videre kun, at vi skal over til Fremad Amager. Så kommer Niklas herhen, og så skal vi bare chille. Vi skal bare hygge. Det bliver fedt. Og der er også bad herinde i forhold til NBF hedder det. Der var til NBF, der var ikke noget, der hed bad. Så skulle du over i svømmehallen sådan mega langt væk, men der var bad over i den der hal, og det var fandme lækkert. Så man kunne lige blive frisk op om morgenen. Den skulle lige 100.000, det er nemt. Snilt. Hvad så boys, man? Vi er på vej ind til Niklas Gaming, klokken er 11.30, og vi skal ind og se noget Fremad Amager. Så det bliver lækkert. Philip Witt kommer også. Så det bliver sgu sjovt. Det er den første hjemmebanekamp, skulle jeg mene, efter vinteren. Så det bliver lækkert. Jeg skal tage bussen fra Hovedbanegården og så over til Niklas i hans Amager apartment på... jeg siger så ikke hvorhenne, men det bliver fedt. Så boys, man, så sidder vi på Fremad A stadion her, sammen med Vitkongen og Niklas Gøjving. Ja, Vitkongen er ikke, det er den ægte. Han har fået værdikort til en beater eller en sodavand. Gratis måneder. Og prøv at se, det er godt nok det real deal her, men der er bare no bullshit respekt, det kommer meget skægt. 1 hold. Væk. Og så bare for et stykke vand, men fandme i orden. Så er der bare copyright musik op i de højtaler der. Og nu, mine damer og herrer, skal vi byde velkommen til hele øens hold. Her kommer Fremad Amager. Ja, tak. Så er der fandme første straffespark i hele kampen, mand. Middelfart, de fører 1-0, det skal ikke godt. Det skal ikke sjovt. Det er fandme i orden, det der, mand. Så boys, er vi ude fra Fremad A, men de vandt sgu 2-1. Det var rimelig nemt. Fanden skal du hen? Ses. Det vandt 2-1, Niklas. Hvordan vil du review kampen? Jeg vil dømme den sådan, at der var bare spændende. Var det en ordentlig første kamp efter vinteren? Ja, det gjorde det kun spændende. De gjorde det kun spændende, ja. Altså, uanset at de kunne vinde den 10-0, hvis de gad med. Altså, de skulle lige gøre det spændende. Altså, der er ikke nogen, der gider se sådan en kamp, hvor de bare smadrede dem fuldstændig. Ja, pølserne, mand. De havde sådan nogle vilde fremad-furter, mand. Fremad-furter. Underdoggen. Jeg er enig, mand. Det var også en middelfartpølse. Det var nemt. Det var rimelig nemt, mand. Så vi er på vej hen til en bus, og så skal vi tilbage til Copenhagen Games. Og Niklas sådan skal med over så lege lidt. Skal se Mærts game, mand. Så mig og Niklas kommet tilbage fra Sundby Idrætspark, mand. Det var stadig en vild kamp. Så Niklas, fordi der gambler med PES Gamers account, XD. Skal vi lige smide en spil? Og så boys, man, vi sidder lige nu bare chiller lidt, mig og Niklas. Vi har oppe og spille noget CS i sådan en Turtle Beach på. Og vi spillede uafgjort med nogle 2 nus. Det var så meget, det var udstødt over det også. Det var skrald. Lige nu er ham der Jakob Kjeldberg, tror han hedder. Er det ikke? Nej, det er ikke Jakob Kjeldberg. Det er sgu ham på Paradise. Det er sgu ikke sjovt. Det er Jakob på Trollspejl. Jeg ved ikke, hvad han hedder til efternavn. Men is this only for commercial? Or can I drink it?
men han har lige snakket om Wolfenstein, men det er altså bare... Det er right in the childhood, man. Det går fandme i brystet, man. Sender vel, hun sidder derovre, vi skal lige i gang med, og vi skal lige til at skrive hej i chatten til en, men min computer den er langsom, men jeg ved ikke hvad, man. Ja. Og så er der også bare gaming brills for alle pengene, man. Vi sidder lige og lige flækket en pakke pommes. Jeg har lavet flækket en pakke. Jeg har købt 2. Og den anden pakke, eller efter den anden pakke, eller efter den første pakke, så er der bare fucking er det min, der? Ja, det er min. Så var der kult, men der var 4 kult for 50 kroner, men det var fandme, det var bare the real deal, man. Og på, der er NATO, og så har vi der, hvad kaldte du ham den anden? Ja, så er der en anden Mandetta-kaster, helt anden. Ja, det er det. De sidder lige derovre, man kan ikke se dem, hvor der er nogle lysetøj i vejen. Men, og så er Sodagaming lige kommet. Så Sindabel, hun er bare klar med taskerne, mand. Så jeg sidder lige og ser noget PH her. Is, der skal til at spille sådan noget kamp her. Og faktisk, det er, hvad er det? Det er Alpha Gaming mod Banana Boys. Alpha Gaming, det der Mertz Gaming, han spiller ham der. Det er verdens bedste, ja. Det er, han udskifter alle på Astralis, men egentlig fedt. Har sagt det før. Og jeg har lavet sådan et rimelig vægtskilt her. Der var XDDD, og der var Mertz, og så der var Carve 1, 2, 3. Altså. Det er pain on point, det der, man. Så også lige og ser lidt PH. Så ja, vi sidder egentlig bare og chiller, men Sola han er ikke, så vi kan ikke chille særlig meget, men vi prøver så godt vi kan. Boys, man, vi sidder her klokken, hvad er klokken? Så mørkt! Væk! Væk! Vi sidder her, og der står 1-1 med Alpha Gaming, hvilket er Mertz hold, og mod Banana Boys, som der er unknown Norwegian guys. Og hvad hedder det? Vi har lavet sådan et skilt, eller jeg har lavet sådan et skilt, hvor der står Mertz på kærlighed, fordi Mertz han er bare... Altså jeg siger nok Astralis, det kan godt være, at de har investeret i det der Astralis nu, fordi alle sammen er en del af firmaet, men der var vist en, der blev fyret. Så Mertz Gaming, han er fandme flækmand, og hvis det er, og vi håber, han kommer, vi håber, de vinder den her kamp, for hvis de ikke gør, så de skal ud, og det må vi se. Hvad så boys, man? Der står fandme 15-13 nu, og klokken er, det er i hvert fald ikke torsdag med. Der bliver godt nok lige slået, men de har sgu comebacket rimelig hårdt. Crowden her, den er fandme hype, men det er bare... Ja, Mertz er stadig verdens bedste, altså han har orden der, men han har stokken, det skal nok gå. Lol. Hvad fanden? Jeg ser den ikke engang. Lol? Ja, de har fundet den. Se slagen, mand. Ja. Nej. Hvad fanden? Skal jeg pumpe den, mand? Hvorfor står der? Det er fandme i orden, det der, Mads, mand. Så Niklas, han låner lige del over ild og is ud til Mertz, mand. Jo, drenge, så Mertz hold, de kommer videre. De skal spille nogle kvartfinaler her i morgen. Så de skal nok spille. Og en kvartfinale er der ikke, jo? Er der ikke 2 stykker? Nej, der er 1, og så skal de semifinale, så skal de finale selvfølgelig. Mertz kommer i finalen, det er enig. Han har allerede vundet på forhånd. Jamen, han har aldrig vundet på forhånd, altså. Når man først får ild og is, og så deler den, så er det ikke fra starten. Så er det ikke fra starten af. Men det var alt for vloggen. Dag 2 om torsdagen. Nu er det så godt nok fredag, men vi siger, det er torsdag stadig, så... Men klokken er 1:30, og Claus er ikke koldt ud, så det er bare is.